du have tæppe? Nej. Hvad kan det? Hvad er det, du har købt nu? Nu skal vi se her. Nu får jeg det ude på bordet her. Det er sådan noget, mig og de andre ledere lige vil investere lidt i. Træer her. Du kan da skakke op midt i det hele. Ej, hvor smart. Se, der kan man også spille. Det er lidt sjovere, fordi vi har ikke nogen frækker. Så Der. rykke den der. Okay. Er det ikke fedt? Jo. Er det ligesom det kan? Altså, jeg vil da hellere sidde her og bare drikke en kaffe. Jeg gider at spille skak. Det er også rigtigt. Hvorfor Det er har I meget investeret i det her? Fordi at vi vil gerne motivere vores medarbejdere til at slappe lidt af, så får de udarbejdet noget bedre, når de så kommer tilbage efter pause. Men det kan også en masse andre ting. Det kan jeg se. Hvad er det? Okay. Kan det vise tv? Hvorfor kan det ikke vise tv? Hvis nu man lige vil se nyhederne i sin kaffepause. Jo. Så bare lige tryk her. Sådan. TV2 News. TV2 News. Okay. Altså får vi Så er det måske ikke så medarbejderne dårligt. tilbage fra pause. Det er sgu da meget sejt. Det er lidt ærgerligt, hvis man spiller sin kaffe på det. Det er stof. Det kan jo vaskes. Og det er sagtens. Tror du ikke det? Altså, kan det ikke noget, der får os til lidt røven? Vi sidder stadig her i stolen. Det er sgu ikke. Det er jo helt nyt. Jeg har ikke tjekket det ud endnu. Lad mig lige kigge lidt. Det tror jeg sgu ikke, det kan. Tryk her. Jo, man kan tage den og sætte det til skærmen heroppe. Og så kan man vælge dansespil. Vil I være med til det? Det vil jeg. Det? Helt sikkert. Man skal danse mod hinanden. Mod hinanden? Ja, så du skal... Så jeg skal stille Kan man mig kun over være til. to? Ja, Overfor dig. man kan stå overfor hinanden. Okay. Og så sætter du deroppe eller noget? Nej, bare her. Okay. Så skal man nå at trykke på det der lys, når det lyser. Nice. Okay. Så man skal være først. Man skal være den første Ja, til at tage på det. Nu starter det. Rigtig Det er kæft. skide sjovt. Du har sgu allerede 10 point nu, kan jeg se. Ja. Ej. Du snyder her meget. Nej, gør det. Ej, nu tror jeg sgu, du stopper langt. det var hårdt. Det var sgu for meget. Og nu har vi også fået vores 30 minutter. Ja, det er sgu da meget sjovt. Vi kommer jo til at bruge al vores tid på det tæppe derinde. Så laver vi jo ikke noget. Okay, jeg tror, der er en funktion, hvor man lige kan installere sådan et program, hvor man kan styre det fra en computer et andet sted. Så vi kan komme tilbage på arbejde. Jeg synes, at I skal skulle ud og arbejde, mens jeg lige er kaffe færdig her. Whatever. Det er et godt stykke arbejde.